Tjekke-spillere er kommet til skade. Ehlers ligger uden for billedet nede i hjørnet, og det ser slet ikke godt ud. Og en tackling hernede. Vi er ramt af Hudacek. Det er de der blindside hit, som man så tit snakker om. Det er dem, der er rigtig, rigtig farlige. Man ser tydeligt, hvordan Erat overhovedet ikke har set, og heller ikke har en chance for at se Hudacek. Og den rammer lige i hovedet. Skulderen rent ind. Han kommer der, mens han kigger efter pukken, og skulderen lige op i hovedet. Det er ikke sikkert, at Erat kommer tilbage her. Og forståeligt ophidset Hadamsik i den tjekkiske boks. Den skal dommerne se. Blindside hits. Ikke noget hændeligt uheld. Det ser ikke godt ud at dømme til billederne her, selvom han selv kan gå ud, men det er jo ikke rigtig set ansigtet på, vi kan se, at han er forbi.